Hvad var der sket, Joe? Joe, hvad skete der? Han snakker med stolen. Det snakker lige i hovedet. Jo, Nu er det gået så. Men nej, jeg tror, vi får altså en stor omgang. Og så fik vi Joe. Det var ikke altså. Det var bare en lille mislydet arm. Skal jeg fange ham? Jeg skal fange ham. Ikke fange for satan, der er din forud. Skruer mig. Skruer han dig? Skruer. Og nu. Jeg tager og tro mig, det er ikke fake. Og så tager man det sådan her. Og ja. Jesper og jeg kommer. Og så går vi ind igen! Nu er vi alle sammen det her. Og så er det stadig screen. Det er meget normalt, at mor laver råber i for at få respekt. Og i det tilfælde, jeg vil aldrig bruge min kæste. Min arm. Nej! I love you, love! Er det her små bold på, eller hvad? Nu